Hej alle sammen. Velkommen til den her YouTube-kanal. Vi er YouGutterne. Jeg er Neo. Tysker. Theo. Og i dag bag kameraet har vi YouGutterne. og publikum på i dag. Ja. Det bliver spændende. Vi er kun én kop med, for det her det er en skoleedition. Ja. På, ja. Dansk Team Edition. Dansk team Er det ikke edition. det, vi har? Jo. Pis! Tropical. Yugi. Det er Yugi. Vi kender Yugi. Tropical. Jeg har personligt aldrig nogensinde smagt den. Det er jeg. Det er faktisk årets smag. Den er blevet votet til. Det kan glæder man os. ikke se. Det skal nok blive godt. Der var der lidt færre kalorier i, end der er i per banan. Se om det gør noget. Også mindre fedt i. Ja. Start med designet, som altid. Ja. Der sker lidt mere. Der er den altså rimelig fed. Ja. Men til gengæld så baggrundsfarven her, den er pissegræn. Som klamt noget. Virkelig ulækker. Det Man ligner, får ikke lyst til at spise den af det der. Nej, det ligner min farmors væg, og hun har røget ind i sit hus i 50 år. Okay. Så det er klart. Ja. Men så designet, det skulle fint. Det minder om per banan, hvor sådan skåret over. Det kører Yugi med stort set alle. Ja. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det nederste hernede det er. Noget mango, tror jeg. Ja, det må gå. Skal vi komme til det? Runde. Hælder du op? Du skal ryste. Den er klumpet. Den er meget klumpet. Ikke så meget, ikke så meget, ikke så meget. Den er jo sådan cool. Der er også lidt luftbobler i. Er der noget duft? Ej. Ej. Altså, Dufter det godt, eller hvad? Ej. stiller Det gør bare den lige ikke. herover. Den er ikke Dufter god. sgu da fucking Jeg synes, det er jeg eksotisk. synes ikke. Der er mange frugter indblandet. Det dufter min håndsæbe, den her. Det er dejligt. Står nogle gange, når du vasker hænder og tænker, jeg kunne godt drikke med håndsæbe. Nej, det tror jeg heller ikke. Jo. Nej, du er mærkelig. Det er fedt. Jamen, lad os få smag på det. Nej, Du får lov til. lad os lige vente. Fordi jeg har nemlig en gave med i dag. Okay. Jeg har husket havregryn. Værsgo, jeg synes, du bare får lov til at hælde op. Vi starter uden havregryn. Starter vi Det uden gjorde vi havregryn? også- Det gjorde vi også sidst. Kom der nogen? Nej, der kom ikke nogen. Der styrer vi. Kan du beskrive den? Det smager faktisk af håndsæbe. Det smager fuldstændig ligesom den lugter. Ja, håndsæbe. Der er ekstremt mange klumper i. Den er klumpet. Den er tyk. Og den smager lidt af baggrundsfarven. Ja. Jeg synes, nej, ja. Det smager som den lugter. jeg vil altid vælge den der over jordbanen, vi smagte i sidste video. Ja, det vil jeg også. Det er lige Den før, smag- det vil jeg ikke. Jeg har smagt den. Bare. Okay, gør det. Du var der. Jeg har hældt den i min kaffe. Det smager Det er godt. Jeg tror, vi skal have havregryn i nu. Bare en lille chat. Men fanden skal vi dreje det rundt? Jeg har sugerør med. Der er altså styr på det. Det er der. Men skal vi lige snakke lidt om smagen så? Altså, der er alt det tropiske i den. Den er tropisk. Den er rigtig tropisk. Rigtig tropisk. Men jeg er ikke en fan. Det er heller ikke noget, jeg vil gå ud og købe. Nej. Det er sgu... Det er sgu ikke imponerende. nej, det er fandme ulækkert. Og lille ting, når vi går tilbage til det med designer, ikke? Det der farveskift, der er fra selve sådan rundt om på Yugien til det der hvide. Det er rigtig nok, den falterer sig sådan helt klam Det er ud. faktisk lidt finansagtigt, at de ikke lige har givet os at farve toppen. Nej, men det ser bare Det er for klamt ud egentlig. Ja. Det er sådan, Smager- den har stået i det smager sol. Det er lige noget, der har stået i solen i et par dage. Nå, Rigtig smag mange med dage. havregryn. Du får lov til at smage først igen. Det lyder så meget mere seriøst, det var det, han ikke var med. Det forestil jer, at man lige har brækket sig i munden, og man så bare sidder og tykker på det. Det er sådan, det Men vi kan det sugerøres egentlig? kommer du ikke noget havregryn med op. Det var lidt smule.
Det er kraftigt også en klam havregryn, du har med. Nej, det er en god en i forhold til den sidste, vi havde. Det smager mel. Nej. Jo, hvor det smag? Det skulle da bare den der... Smag! Det er den der nede fra Netto. Nå. Computer, jeg spillede på. Det var min. Nå. Vi kan konkludere, at vi ikke er fan af det her. Nej, det er vi sgu ikke. Altså, er det... Er det nogle ratings, vi skal gå i gang med? Ja, Jeg synes først lige, vi skal have en. Ræk hånden om. Hvem vælger vi? Der er i midten. Den Midterste. Jeg Jeg har har, den først. tror jeg. Ja, Kom herover. Garrett herovre. Vil du være en del af den her video? Giver du sangen Kommer lige ind i til at komme på kameraet. Kom YouTube? herhen. Okay, så kom her. Om bagved. Skal han smage? Det der, Hold din kæft. I dag, det der super er der ikke blevet brugt. Prøv at smage. i dag har vi Har du fundet noget rating? en seer med. Jeg er væk med det. Hvad synes du? Et ord. Beskriv den. Fantastisk. Fantastisk. Ja, det er derfor, han ikke er en del af julen. Vi Kan vi ses. få en ny ind? Ja, okay, nu. Nej. Jeg vil egentlig have givet dig en klap selv, for at komme med ind, men det får du sgu ikke. Nej, det smager altså ikke godt. Den er virkelig dårlig. Det er godt. Det er godt. Okay, nu. Også her. Tak for den her. Vi ses. Præcis. Godt at have dig herinde i studiet. Og jeg tror bare, vi skal Jeg er lige nødt til at videre. skylde den ned på. Fy for satan. Den stikker Jeg helt tænker, stadig vi i pakker krogene. det her væk. Ja, og vi får lige yoghurten ind i billedet igen. Bare så kan vi se, hvad vi har. Ja. Okay. Skal vi starte med smagen? Smagen, ikke imponerende. Ikke imponerende, men det kunne være værre. Det vil jeg. 6'er. Jeg siger 6. Hvad siger I? Jeg kan ikke engang huske, hvad gav vi i jordbæren? Den gav vi 4. Gav vi den 4? Ja, Det jeg, står i den er- dokumentet, gør den ikke? jeg synes også, den Jeg får synes, en- den er på niveau med jordbæren. Det synes jeg ikke. Jeg synes, er den er ikke- over. Jeg synes, det er en 6'er. Jeg synes, jordbæren var lidt klam. Jeg giver den en 5'er. Simpelthen. Så mødes vi på 6. Ja. 6,5. 5,5. 5,5. 5,5. Skal 5,5. 5,5. Okay, Kom tilbage. Det så kan kører ikke vi være teksturen. Det var fuldstændig forfærdeligt. Ja. Det var ligesom klumpet og bike. tykt. Det og er bræk. ligesom bike. Det er noget af det værste. Det er 2. Okay, jeg vil sige 3,5. 4 måske. 4. 3. 3. Så siger vi 3. Skal vi sige 3? Alt for mange klumper i. Så er vi det. Mundfølelse. Det er faktisk heller ikke særlig Hvis vi- behageligt. Nej. Jeg synes faktisk ikke, det er lige så slemt. Men den, sidder ikke, den er faktisk ikke lige så tør. Det er ikke som tør. bagefter. Den er ikke lige så tør. Det er kun havregrynen, der er tør. Så det er bare den fra Netto. Det smager helt til. Det smager havregryn. Det smager mel. Det, Havregryn er det ikke også bare mel? Nej, det er havre for helvede. Det er sådan fodbolden, der er mel. Det er sådan maser. Havre. Hold nu kæft, ikke? Det er lige meget. Det er jo ikke havre, det er jo hvide. Vi giver Det er den 5. jugutterne, ikke havregutterne. Nu kører vi. Okay. Jeg vil sige mundfølelse, der... Jeg vil faktisk også nævne Fem. den er højt. Det er Fem. lige før jeg er over 5. Jeg vil altså også komme På grund af den, helt op det på man en sidder 6'er. bagefter. Men det er ikke sådan tørt. Den er lige for en slår Yugi i mundfølelse. Nej, det synes jeg ikke. Det Det synes er jeg ikke. jo i det her. Ja, per banan. Altså når man Nej, siger det kan jeg ikke gå med Det til. kan jeg heller ikke. Det kan, Jeg jeg er siger helt oppe på 6. noter. Jeg siger 6. Jeg er helt oppe på noter. Jamen, så siger jeg 5 bare for at få den ned. Og så mødes vi på 6. 6,5. 6. 6,5. Du kan ikke skyde Okay. den så højt op. Hvor godt det går med havregryn. Jamen, jeg ved ikke, om vi har været uheldige med havregryn igen, eller det bare var lidt lort. Men der var klumper i forvejen, og så er smidt flere klumper i. Det gør ikke noget godt for nogen af os. Ikke Nej. rigtig, nej. Og den er også... Den er ikke cremet nok. Den er ikke cremet Så er nok det til for havregrynen. Den er ikke cremet nok til at kunne overvinde havregrynen. Hold jeres kæft! Godt. Den er ikke cremet nok til at overdøve havregrynen. Så der vil jeg sgu... Det smager heller ikke forfærdeligt. Nu giver den 5'er. 5'er, det kan jeg gå med til. Ja. Ja. En ting, jeg ikke fatter, det var, den har vundet årets smag. Det forstår jeg heller ikke. Det burde være per banan. Ja. Det er... Men måske kan per banan Måske ikke kan have det- så mange. Måske er det årets nye smag. Ja. Skal vi lige se, hvad der er i? Okay. Jeg synes, vi skulle komme er- videre. Jeg synes også, hold jeg kæft. synes, vi videre. Fersken, kiwi, mango, ananas. Fuck står der der. Vi har ikke tid. Vi går videre. Okay. Hvad? Hvad? Vi er færdige. Er vi færdige? Vi skal have en overall rating, og så skal vi... Hvad videre til blev stunden. havregrynen? 5. 5. Og så kan du lige lægge det der sammen. Imens skal vi snakke om stuntet. Vi optager stuntet i morgen. Højst sandsynligt.
Og vi skal ikke give for mange spoilere. Og ja, I kommer Hvis så der- til at se det lige her om lidt. Kig efter yoghurten. Og hvis det er, så skriv meget gerne ned i kommentarerne bagved se. Næste Hvis I gang. finder yoghurten, eller hvis I har idéer til stuntet. Ja. Og så vil jeg bare lige også nævne, at det er jo en speciel episode, fordi vi har jo live publikum bag os. Vi sidder her. Og den har fået et gennemsnit på 4. Nej, jo. Hvad er det? Ja. 20. Nej, på 5. På 5. Gennemsnit på 5. Det vil jeg også godt sige. Den er rimelig midt. Hvor, Det er en midt, på det er en 5, midt yoghurt. hvor den anden havde 40,5. Nej, det er jo ikke gennemsnit, din idiot. Det er jo i alt. Jo, vi kører 40 ud af 50. Nej, vi kører ud af 50. Hvad fanden er den sidste? Det går godt, det er. Det er lige meget. Den får et gennemsnit på 5, og så lukker vi den der. Ja, så må vi skulle lige finde ud af, hvad fanden du har lavet fejl i. Så går vi videre til stuntet. Den. Gutter, Ja. sig farvel. Farvel. Det var Godt for alt den her. for yoghurtene for nu. Og så synes jeg, at vi skal give en kæmpe hånd til det dejlige publikum, vi har bagved. Tak for næste det, gang. gutter. Bare dig. Og så er vi tilbage igen. Fordi vi har lige et ekstra indslag. Vi glemte designet. Ja. Hvad giver vi designet, gutter? Altså, der vil jeg faktisk sige, at... Det er for grimt. Farverne, de Jeg er ikke indbydende. Farverne er simpelthen ikke indbydende nok, og det er for det. Det var de vores lærer, der kom. Jeg synes ikke designet. Jeg synes, designet er godt, men farven er dårlig, så jeg vil lægge den på en 6'er. Farvevalg, 6'er. Jeg vil sige 5. Jeg synes, på grund af farvevalg, jeg er hindret på 4. Så siger vi 5 i alt. 5'er. Det Så lægger du lige det hele sammen igen. I alt, den har i gennemsnit på 5. på 5. Og i alt, der er det 25 ud af 50. 25-50. Det var alt for i dag, gutterne. Yuger hedder I faktisk.